Sille. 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 Tem. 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 Skilt. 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 Far. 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 Skarp. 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 Marmelade. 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 Temmelig. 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 Handske. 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 Su. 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 Svag. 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 Sille. Sille. Døm. Døm. Skilt. Skilt. Far. Far. Skarp. Skarp. Marmelade. Marmelade. Temmelig. Temmelig. Handske. Handske. Su. Su. Svag. Svag. Ønske. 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 Flagermus. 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 Kontakt. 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 Tonehøjde. Tonehøjde. Tonehøjde.
Tonehøjde. Råbe. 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 Favorisere. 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 Gæl. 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 Bestyrelse. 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 Kamera. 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 Korrekt. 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 Ønske. Ønske. Flagermus. Flagermus. Kontakt. Kontakt. Tonehøjde. Tonehøjde. Råbe. Råbe. Favorisere. Favorisere. Gæl. Gæl. Bestyrelse. Bestyrelse. Kamera. Kamera. Korrekt. Korrekt. Respons. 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 Opmærksomhed. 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 Glas. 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 Energi. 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 Sjov. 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 Lugt. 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 Komplet. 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 Acceptere. Acceptere.
acceptere, acceptere, fornuftig, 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 stereoanlæg. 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 Respons. Respons. Opmærksomhed. Opmærksomhed. Glas. Glas. Energi. Energi. Sjov. Sjov. Lugt. Lugt. Komplet. Komplet. Acceptere. Acceptere. Fornuftig. Fornuftig. Stereoanlæg. Stereoanlæg. Længere. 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 Koncentrere. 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 Alvorlig. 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 Enig. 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 Forbindelse. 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 Medicin. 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 Negativ. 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 Måske. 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 Værksted. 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 Svinge. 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 Længere. Længere. Koncentrere. Koncentrere. Alvorlig.
Alvorlig. Enig. Enig. Forbindelse. Forbindelse. Medicin. Medicin. Negativ. Negativ. Måske. Måske. Værksted. Værksted. Svinge. Svinge. Fødsel. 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 Dyr. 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 Til. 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 Også. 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 Op. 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 Varm. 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 Åh. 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 Bestil. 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 Tæt. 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 Fødsel. Fødsel. Dyr. Dyr. Til. Til. Også. Også. Op. Op. Varm. Varm. Åh. Åh. Bestil. Bestil. Tæt. Tæt.
Urskive. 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 Tegne. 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 Lyt. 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 Sitte. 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 Svare. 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 Syn. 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 Sæd. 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 Så. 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 Stå. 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 Urskive. Urskive. Tegne. Tegne. Lyt. Lyt. Sitte. Sitte. Svare. Svare. Syn. Syn. Sid. Sid. Så. Så. Stå. Stå. Sammen. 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 Arbejde. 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 Naturlig. Naturlig. Naturlig.
Naturlig. Rolle. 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 Del. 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 Bebrejde. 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 Egenskab. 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 Defekt. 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 Et hår. Et hår. Et hår. Sammen. Sammen. Arbejde. Arbejde. Naturlig. Naturlig. Rolle. Rolle. Del. Del. Bebrejde. Bebrejde. Egenskab. Egenskab. Defekt. Defekt. Et hår. Et hår. Bevis. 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 Fabrikant. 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 Sky. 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 Affald. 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 Forsøg. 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 Klon. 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 Medicinsk. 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 Vild. Vild.
Vild. Vild. Ingeniørarbejde. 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 Genetiske. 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 Bevis. Bevis. Fabrikant. Fabrikant. Sky. Sky. Affald. Affald. Forsøg. Forsøg. Klon. Klon. Medicinsk. Medicinsk. Vild. Vild. Ingeniørarbejde. Ingeniørarbejde. Genetiske. Genetiske. Radise. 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 Helt bestemt. Helt bestemt. Helt bestemt. Helt bestemt. Blæse. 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 Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. Træk vejret. År. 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 Gen. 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 Genetisk. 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 Frø. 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 Udråb. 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 Krukke. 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 Radise. Radise. Helt bestemt. Helt bestemt. Blæse.
Blæse. Træk vejret. Træk vejret. År. År. Gen. Gen. Genetisk. Genetisk. Frø. Frø. Udråb. Udråb. Krukke. Krukke. Låse. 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 Blod. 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 Prøve. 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 Helt. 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 Stang. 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 Smerte. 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 Fod. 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 Rulle. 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 Berolig. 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 Håber. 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 Låse. Låse. Blod. Blod. Prøve. Prøve. Helt. Helt. Stang. Stang. Smerte. Smerte. Fod. Fod. Rulle. Rulle. Berolig. Berolig. Håber. Håber.
Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Ingen af dem. Stolpe. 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 Undergrundsbane. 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 Projekt. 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 Kvalitet. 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 Stof. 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 Måltid. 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 Turist. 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 Ballon. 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 State. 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 Ingen af dem. Ingen af dem. Stolpe. Stolpe. Undergrundsbane. Undergrundsbane. Projekt. Projekt. Kvalitet. Kvalitet. Stof. Stof. Måltid. Måltid. Turist. Turist. Ballon. Ballon. Stat. Stat. Pakke. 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 Smil. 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 Tobak. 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 Advar. Advar. Advar.
Advare. Kampagne. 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 Frimærke. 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 Du. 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 Forhindre. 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 Forerne. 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 Valg. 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 Pakke. Pakke. Smil. Smil. Tobak. Tobak. Advare. Advare. Kampagne. Kampagne. Frimærke. Frimærke. Du. Du. Forhindre. Forhindre. Forerne. Forerne. Valg. Valg. Medlem. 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 Parlament. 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 Misbrug. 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 Adskillelse. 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 Ægte. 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 Repræsentere. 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 Udpege. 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 Uhyre. Uhyre.
Uhyre. Uhyre. Snørebånd. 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 Medlem. Medlem. Parlament. Parlament. Misbrug. Misbrug. Adskillelse. Adskillelse. Ægte. Ægte. Repræsentere. Repræsentere. Udpege. Udpege. Uhyre. Uhyre. Brug. Brug. Snørebånd. Snørebånd. Række. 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 Formål. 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 Gravid. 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 Eksperiment. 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 Hjælp. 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 Fiasko. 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 Vellykket. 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 Et hundevalp. Et hundevalp. Et hundevalp. Et hundevalp. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Daggry. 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 Række. Række. Formål. Formål. Gravid.
gravid, eksperiment, eksperiment, hjælp, hjælp, fiasko, fiasko, vellykket, vellykket, hundevalp, hundevalp, ved siden af, ved siden af, daggry, daggry, hule, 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 hæve, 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 død, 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 hellig, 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 nikke, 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 ældre, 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 høflig, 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 baglæns, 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 forvirre, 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 misforstå, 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 hule, hule, hæve, hæve, død, død, hellig, hellig, nikke, nikke, ældre, ældre, høflig, høflig, baglæns, baglæns, forvirre, forvirre, misforstå, misforstå,
Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Kunde. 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 Uhøfligt. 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 Manager. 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 Tommelfinger. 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 Om. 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 Modbydeligt. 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 Gerne. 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 Skræmme. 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 Automobil. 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 Brokke sig. Brokke sig. Kunde. Kunde. Uhøfligt. Uhøfligt. Manager. Manager. Tommelfinger. Tommelfinger. Modbydeligt. Modbydeligt. Gerne. Gerne. Skræmme. Skræmme. Automobil. Automobil. Forurening. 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 Skærm. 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 Kølvandet. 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 Apparat. Apparat. Apparat.
apparat, echo, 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 frequenz, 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 stille, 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 ryste, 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 angiv, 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 med mindre, med mindre, med mindre, med mindre, forurening, forurening, skærm, skærm, kølvandet, kølvandet, apparat, apparat, echo, echo, frekvens, frekvens, stille, stille, ryste, ryste, angiv, angiv, med mindre, med mindre, hensigt, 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 sygdom, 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 lig, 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 miljö, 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 våpen, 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 ström, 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 forurene, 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 vækst, vækst,
Vækst. Vækst. Hurtig. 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 Pille. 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 Hensigt. Hensigt. Sygdom. Sygdom. Lig. Lig. Miljø. Miljø. Våben. Våben. Strøm. Strøm. Forurene. Forurene. Vækst. Vækst. Hurtig. Hurtig. Pille. Pille. Pris. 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 Gade. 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 Bøf. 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 Skyskraber. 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 Ingeniør. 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 Dygtighed. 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 Forretning. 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 Bestå. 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 Kollegium. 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 Succes. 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 Pris. Pris. Gade. Gade. Bøf.
Bøf. Skyskraber. Skyskraber. Ingeniør. Ingeniør. Dygtighed. Dygtighed. Forretning. Forretning. Bestå. Bestå. Kollegium. Kollegium. Succes. Succes. Skal. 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 Vanskelighed. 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 Fængsel. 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 Jern. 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 Smykker. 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 Udkast. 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 Kraft. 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 Tyr. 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 Mening. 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 For. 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 Skal. Skal. Vanskelighed. Vanskelighed. Fængsel. Fængsel. Jern. Jern. Smykker. Smykker. Udkast. Udkast. Kraft. Kraft. Tyr. Tyr. Mening. Mening. For. For.
Kvittering. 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 Arkitekt. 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 Befolkning. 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 Åndevandsbåd. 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 Køn. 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 Elendig. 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 Pukkelrykket. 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 Skrabe. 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 Dyb. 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 Tiltrækkende. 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 Kvittering. Kvittering. Arkitekt. Arkitekt. Befolkning. Befolkning. Åndevandsbåd. Åndevandsbåd. Køn. Køn. Elendig. Elendig. Pukkelrykket. Pukkelrykket. Skrabe. Skrabe. Dyb. Dyb. Tiltrækkende. Tiltrækkende. Synes. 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 Halt. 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 Fantasi. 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 Indtil. Indtil. Indtil.
Indtil. Vedrørende. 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 Landsby. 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 Samarbejde. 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 Bureau. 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 Offentlig. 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 Vært. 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 Synes. Synes. Halt. Halt. Fantasi. Fantasi. Indtil. Indtil. Vedrørende. Vedrørende. Landsby. Landsby. Samarbejde. Samarbejde. Bureau. Bureau. Offentlig. Offentlig. Vært. Vært. Stolthed. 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 Forhold. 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 Værdifuld. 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 Venskab. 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 Ærlighed. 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 Traditionel. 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 Emne. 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 Prinsesse. Prinsesse.
Prinsesse. Prinsesse. Fabel. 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 Fi. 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 Stolthed. Stolthed. Forhold. Forhold. Værdifuld. Værdifuld. Venskab. Venskab. Ærlighed. Ærlighed. Traditionel. Traditionel. Emne. Emne. Prinsesse. Prinsesse. Fabel. Fabel. Fi. Fi. Forhørte. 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 Fortælling. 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 Ulv. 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 Vær uenig. Vær uenig. Vær uenig. Vær uenig. Enten. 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 Ægteskab. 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 Nød. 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 Palads. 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 Bi. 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 Forhørte. Forhørte. Fortælling. Fortælling. Ulv.
ulv. Vær uenig. Vær uenig. Enten. Enten. Ægteskab. Ægteskab. Nød. Nød. Palads. Palads. Bi. Bi. Krabbe. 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 Smaragd. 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 Ydeevne. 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 Henvise. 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 Forsendelse. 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 Bruser. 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 Fyldning. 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 Skylle. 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 Ingen. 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 Kvarter. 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 Krabbe. Krabbe. Smaragd. Smaragd. Ydeevne. Ydeevne. Henvise. Henvise. Forsendelse. Forsendelse. Bruser. Bruser. Fyldning. Fyldning. Skylle. Skylle. Ingen. Ingen. Kvarter. Kvarter.
Cirkel. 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 Besked. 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 Udforske. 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 Sømand. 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 Ekspedition. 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 Leder. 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 Videnskabelig. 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 Begrav. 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 Sejle. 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 Saltet. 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 Cirkel. Cirkel. Besked. Besked. Udforske. Udforske. Sømand. Sømand. Ekspedition. Ekspedition. Leder. Leder. Videnskabelig. Videnskabelig. Begrav. Begrav. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Adskille. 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 Minde om. Minde om. Minde om. Minde om. Skine. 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 Omskrivning. Omskrivning. Omskrivning.
Omskrivning. Omrids. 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 Kapitel. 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 Kanon. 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 Etablere. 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 Forsømme. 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 Skræmmende. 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 Adskille. Adskille. Minde om. Minde om. Skinne. Skinne. Omskrivning. Omskrivning. Omrids. Omrids. Kapitel. Kapitel. Kanon. Kanon. Etablere. Etablere. Forsømme. Forsømme. Skræmmende. Skræmmende. Nysgerrig. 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 Sorter. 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 Enestående. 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 Suk. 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 Ved. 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 Klima. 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 Forsigtigt. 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 Jul. Jul.
Jul. Jul. Onse. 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 Nysgerrig. Nysgerrig. Sorter. Sorter. Enestående. Enestående. Suk. Suk. Hvide. Hvide. Klima. Klima. Forsigtigt. Forsigtigt. Jul. Jul. Pund. Pund. Onse. Onse. Kontinent. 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 Østlig. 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 Håndvask. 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 Tilstand. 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 Vrag. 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 Tæmme. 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 Imod. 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 Vis. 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 Flyve. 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 Time. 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 Kontinent. Kontinent. Østlig. Østlig. Håndvask.
Håndvask. Tilstand. Tilstand. Vrag. Vrag. Tæmme. Tæmme. Imod. Imod. Hvis. Hvis. Flyve. Flyve. Time. Time. Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bilag. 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 Løve. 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 Rektor. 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 Forskellige. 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 Favorit. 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 Alt. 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 Fremtid. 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 Lade. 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 Kan. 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 Brug for. Brug for. Bilag. Bilag. Løve. Løve. Rektor. Rektor. Forskellige. Forskellige. Favorit. Favorit. Alt. Alt. Fremtid. Fremtid. Lade. Lade. Kan. Kan.
læge, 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 en, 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 alle, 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 ifra, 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 ifra. Tænke, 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 tænke. Nu, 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 nu. Hvad, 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 vil have, vil have, vil have, vil have. Lille, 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 lille. Besøg, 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 besøg. Læge, læge, en, en, alle, alle, ifra, ifra. Tænke, tænke, nu, nu, hvad, hvad, vil have, vil have. Lille, lille, besøg, besøg, lave, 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 lave. Ris, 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 ris. Lave om, lave om, lave om, lave om. Verden, verden, verden,
Verden. Genbrug. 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 Gave. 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 A. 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 Liv. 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 Indhold. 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 Romskib. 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 Blæve. Blæve. Ris. Ris. Lave om. Lave om. Verden. Verden. Genbrug. Genbrug. Gave. Gave. A. A. Liv. Liv. Indhold. Indhold. Romskib. Romskib. Virkelig. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Forbløffe. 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 Troværdig. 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 Nemlig. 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 Barn. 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 Børnehave. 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 Forbipasserende. Forbipasserende.
Forbipasserende. Forbipasserende. Mønster. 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 Gulf. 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 Virkelig. Virkelig. Jord. Jord. Forbløffe. Forbløffe. Troværdig. Troværdig. Nemlig. Nemlig. Barn. Barn. Børnehave. Børnehave. Forbipasserende. Forbipasserende. Mønster. Mønster. Gulf. Gulf. Smadre. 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 Spin. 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 To. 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 Siv. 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 Helikopter. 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 Nødvendig. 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 Hjelm. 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 Faldskærm. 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 Reservere. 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 Skade. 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 Smadre. Smadre. Spin. Spin. To.
to siv siv helikopter helikopter nødvendig nødvendig hjelm hjelm faldskærm faldskærm reserveret reserveret skade skade herske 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 rykke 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 udstyr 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 inviter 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 manuskript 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 dig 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 roman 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 våd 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 mørk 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 overflade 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 herske herske rykke rykke udstyr udstyr inviter inviter manuskript manuskript dig dig roman roman våd våd mørk mørk overflade overflade
Ilt. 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 Rotere. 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 Red. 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 Beskadig. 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 Flyde. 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 Lue. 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 Bevist. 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 Pjaltet. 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 Hvil i fred. Hvil i fred. Hvil i fred. Hvil i fred. Strop. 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 Ilt. Ilt. Rotere. Rotere. Red. Red. Beskadig. Beskadig. Flyde. Flyde. Lue. Lue. Bevist. Bevist. Pjaltet. Pjaltet. Hvil i fred. Hvil i fred. Strop. Strop. Strålende. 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 Udsend. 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 Opslag. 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 Myre. Myre. Myre.
Myre. Græs. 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 Velkendt. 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 Glide. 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 Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Undrer mig. Forbliv. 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 Charme. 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 Strålende. Strålende. Udsend. Udsend. Opslag. Opslag. Myre. Myre. Græs. Græs. Velkendt. Velkendt. Glide. Glide. Undrer mig. Undrer mig. Forbliv. Forbliv. Charme. Charme. Borger. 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 Menneskemængde. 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 Samle. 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 Begrænse. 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 Mikrofon. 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 Enkelt. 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 Edderkop. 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 Mand. Mand.
Mand. Mand. Hud. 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 Humør. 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 Borger. Borger. Menneskemængde. Menneskemængde. Samle. Samle. Begrænse. Begrænse. Mikrofon. Mikrofon. Enkelt. Enkelt. Edderkop. Edderkop. Mand. Mand. Hud. Hud. Humør. Humør. Blad. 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 Ur. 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 Kopi. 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 Kollektion. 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 Beskue. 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 Bundet. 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 Spring. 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 Fromhed. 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 Eventyr. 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 Digter. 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 Blad. Blad. Ur. Ur. Kopi.
kopi, kollektion, kollektion, beskue, beskue, bundet, bundet. Spring, spring, fromhed, fromhed, eventyr, eventyr, digter, digter.